51 cm. Det er ikke dårligt. Min vægt der løber tør på strøm. Den tog altså en Rip Lucy. Wow. Hej og velkommen til Arborfiskeriet. I dag er jeg ude efter Arbor. Det har jeg fisket meget efter her på det sidste. Og jeg kan se, der er fisk hernede, der er aktiv. Men om de er villige til at tage... Oh, det er de. Der var godt nok allerede bud efter den her. Lurefans. Det er et vibrationsavn. Det er ikke en stor en, men... Det er et godt tegn, når de faktisk tager den op i vandsøjlen. Og det er det med vibrationsbaitsen her, der kører de op igennem vandsøjlen lige så stille, og så lader den dale ned en gang imellem. Ikke nogen kæmpe fisk. Skal vi se, om vi kan bashlande den her. Men det er heller ikke nogen helt lille fisk, vil jeg sige. Det er en acceptabel størrelse, synes jeg. Den er god, den her, ikke? De er større dernede, det er de altså. Men man kan mærke maven, den er godt nok ved at være udspilet. Den får lige sin frihed her, stille og roligt. Maven er ved at være udspilet nu. De går altså og har spist her det sidste stykke tid. Og det kan man simpelthen mærke på maven, den er stenhård. Men første fisk, fisker med vibrationsbait på den ene. Så vi almindelig jig på den anden. Med en Esox gear. Rip Lucy i... der kæft, der var hug der. Der var godt nok hug igen hurtigt. Måske en bedre fisk. Nu har jeg ikke det lille net fremme. Det kunne godt være, at jeg lige skulle tage det lille net. Det bliver lidt tricky. Jeg har det store net herovre. Jeg prøver lige at tage det store herovre på den her side, så håber vi ikke på, at jeg mister denne her. Sådan lige her ved bundkanten. Sådan der. Og vi er stadig i fisk. Nu blev en lille slap line. Det kunne være en bedre fisk. Den føles større end den anden, men jeg fisker også med to forskellige stænger, så nogle gange så kan det godt drille lidt. Jeg synes, den føles lidt tungere. Lad os se. Det er nogenlunde samme størrelse. Måske en anelse større. Ikke meget, men du kan nok ikke net til den der. Trækker den lige herover til siden. Der prøver jeg lige at få den op. Der var den. Nu står kameraet lidt dårligt. Lidt større end den anden, men stadig tyk. Ups, den får sin frihed. Stadig tyk og rund. Altså, jeg kan se, der er masser af fisk på løjet. Jeg kører lige kameraet en lille smule ned. Sådan. Stadig en god størrelse, og jeg kan se, der er fisk dernede. De følger med hen til båden. Så de andre er også lidt nysgerrige på, hvad der sker, så det er jo et godt tegn. Ej, den tog den lige på bunden, den der. Ah, det kan godt være en bedre fisk. Ej, den slap. Gjorde den ikke? Jo, shit. Nej, det gjorde den ikke. Den kom igen. Det er en bedre fisk end den anden, tror jeg. Det er jo altid rart, når man ligger på lidt større fisk. Altså, når man begynder at fange de der halvkilos fisk, 700-800 gram, så er det jo bare et spørgsmål om tid, hvornår der kommer noget med størrelse. Altså, der kan godt gå kilofisk imellem dem. Det kan være, jeg er heldig, at det er en kilofisk, det her. Men det føles i hvert fald større end de andre. Det er ikke en kilofisk. Men lige nummer større end de andre. Nogle af dem kæmper bedre end. Der var den. Lidt større end de andre. Nu har jeg ikke målbåndet fremme, men den får lige sin frihed. Skal vi lige se med her? Afsted med den. Det kører jo meget godt indtil videre. 10 minutters penge har vi fisket. Jeg kan se masser af fisk nede under på løjet. Skal vi bare tage nogle flere kast? Hvad sker der med det? Rip Lucy. Jeg tror, det er en kilofisk. Jeg glemte at trykke optag under fighten. Så jeg skal lige have en mål på den og et lille net. Ned i nettet igen, og så min vægt var løbet tør. Men 51 cm. Det er ikke dårligt. Den får sin frihed.
Farvel og tak, mand. Farvel og tak. Bye bye. 51. 51 centimeter. Det er ikke dårligt. Min vægt er løbet tør på strøm. Den tog altså en Ripped Lucy. Wow. Jeg havde godt på fornemmelsen, at der kunne være noget større lige her rundt omkring. Så nu er det jo bare at fortsætte, altså. Hold da op, hva'? Perfekt. Let's go. Ærgerligt, der ikke er strøm på vægten, men sådan er det jo nogle gange. Det løber over tørre, det skidt. Det er også lige meget med vægten. 51 cm. Altså en halv meter abor. Det kan noget. Det kan noget, når man rammer den halve meter der. Perfekt. Så er vi inde i en fisk. Det her. Det er en gedde. Det er måske en lille gedde. Jeg synes, den slog lidt under. Det er nok en gedde. Jeg synes, jeg trækker lidt mere. Hvis det er en arbor, så er det en god arbor igen. Nej, det er det ikke. Jeg har simpelthen slået min skulder. Jo, måske. Den ryster godt nok lidt. Jeg skal lige være klar med nettet her, fordi den ryster lidt som en abbor, så jeg vil gerne lige være klar. Ej, det er ikke en abbor det her. Hvad? Hvis det her det er en abbor. Ej, det er ikke en abbor. Det kan det simpelthen ikke være. Jeg synes, jeg skulle den gå for tungt til. Nok en 3-4 kilo skide. Det er også okay. Den kan vi godt tage. Det kan vi godt. Ikke en gide. Det er ikke en gide. Ej, det er simpelthen løgn det her. What a longer! Oh man! Det er at ringe med klokken. Det er en kilofisk igen. Det er der ingen tvivl om. Og der sidder den der The Pope. The fish. Den får sin frihed. Kom med. 48, mand. Det var ikke 50'er. Så 51 og 48. Altså 51 cm, 48 cm indenfor. Jeg har ikke været ud særlig længe, jo. Ud af 10 fisk, tror jeg, det er. Ah, meget, meget. Det er ikke helt dårligt. Lad os tage en mere. Mm. Og den tog altså... Den tog altså den her. Og jeg har jo lige sagt det. Jeg har jo lige sagt, at den her The Pope, den kan et eller andet. Og den tog den langt ud i kastet. Så. The Pope. Paven. Er det the shit? Tog i hvert fald en fin fisk. Ops, så er vi inde i en ny fisk her. Det er en stang her. Jeg ved ikke, om det er en netfisk igen. Jeg har skiftet om på et andet ræk. Jeg tror ikke, det er en netfisk, men den kan jeg godt håndlande. Den lyd kan vi godt lide. Det er ikke en lille fisk. Det er heller ikke helt. Det er heller ikke ligesom de andre. Det er en net. Det er en OK fisk. Hvis jeg lige kunne få fat i dig, den danser lige på hanen. Sådan. Bum. Hov, nu ryger den ind. Fin abbor. Den har prøvet at tage ormen nedefra, kan jeg se her. Det kan være, jeg skal have en tang på den der. Det var jo meningen, at den skulle kroge sig selv i munden. Og ikke på den anden side. Thank you.
er altså bare linsebomben, der kører. Sådan der. Fin fisk. Bum. Taget på en nacebo. Den får lige sin frihed over det, så kan vi lige sige. Kan jeg lige vise, hvad det er? Kan man se det her? Det er altså et... Det man nok vil kalde for et... jeg bytter altid rundt på Carolina og Texas. Jeg mener Carolina rigget, det er der, hvor man har løs line bag sit bly. Og det er faktisk sådan en rig, jeg har lavet. Og så har jeg så en nacebo. Jeg har så ikke en... hvad er det hedder? Ej, nu bliver jeg helt tosset. Nå. Jeg har bare rigget den igennem en almindelig avnkrog her, der er så blevet sløv. Det man kan sige, der er med de her, når man har krogen, som er blottet som min, det er, når jeg trækker avnen lige så stille hen ad bunden, den der orm, jamen så vil krogen af og til ramme bunden, og så bliver den så lige så stille sløv. Så det jeg synes, der er vigtigt, det er, at man altid lige tjekker, om avn, eller om krogen er skarp på sin... på sit rig her, fordi den slipper på bunden, og det er måske bare lige et lille slip, der skal til, så er det klar. Men den tog den altså, trukket hen over bunden. Nacebo, også fra Bite of Blin. Super fin arm faktisk. Lige den her orm her, den her orm, den flyder faktisk sådan semi. Nu er krogen lidt stor, så den er sådan, hvad hedder sådan noget? Hvad hedder det, når den er... hvad hedder det, når den er... Den hænger i vandet, hvad hedder sådan noget? Suspending? Suspending er den nok mere, ormen. Ja, den er suspending. Den står faktisk med halen opad. Så når jeg stopper op, så vil den dykke ned, og så vil den stå med halen opad. Selve ormen, fordi krogen er tung. Så, det er ikke tosset. Nå, men det var altså på... Andet kast, efter jeg rækkede om. Ikke vrikkede, men rækkede om. Til den. Så det er jo meget godt. Jeg kører stadigvæk med en Ripped Lucy. Den kan jeg jo næsten ikke lade gå, når jeg har fået så stor en fisk på den. Godt lige, man leger lidt med armen. Hold da op, mand. Den var klar, da jeg løftede den fra bunden. Duk, duk. Det er ikke noget monster. Pæn fisk. Det er sådan en... middelstørrelse, synes jeg. Sådan en, der kan bashlandes. Bum. Sidder perfekt i overmunden. Ripped Lucy. Jeg lige snakker om at tage den af. Ikke nogen kæmpe fisk. Godt hook. Solid hook. Lige løftet den. Dyt, slår til den en gang. Gam. Jeg tror, det der sker, det er, at de lige står lidt og overvejer. Så hvis der er mere end en dernede, så er det den, der kommer først. Kunne godt have stået en på 2 kilo lige ved siden af og tænkt, satans, den ville jeg gerne have haft. Og den kaster jeg så ud til nu, så den kan få lov at tage den. Så har vi inde i en ny fisk. Jeg tænker, det er en arbor. Om det er en stor en, det er lidt svært at sige. Jeg synes, jeg har cirklet rundt nu her i en lille times tid faktisk, og haft et par enkelte nap. Men ikke noget mærkbart. Jeg vil sige, at jeg søger så også de steder, hvor jeg ligesom kan se, der er større fisk. Og det går ud fra, at det her, det er en større fisk. Den føles tung. Det er på igen på sådan en vibrationsavn. Jeg har faktisk lige skiftet tilbage til den. Jeg synes, jeg har været hele grejkassen igennem at prøve forskellige ting. Så havner jeg på den her. Ikke bare lige en fisk, jeg kraner ind den her. Så. Men ikke, den har lidt størrelse. Den ville være okay at få i nettet, den der. Jeg tror, vi har landet en kilo fisk mere. Så er der kun med den ene krog. Jeg prøver lige at tage den op her en gang. Hvis ikke lige skal have en krog i fingeren. Der sidder den. Fin fisk. Jeg har målbåndet lige hernede foran, så jeg prøver lige at lige folde det ud. Og lige lægge den ned. Så lige se, hvad den siger. Hvad siger længden? Hvad fanden?
Det er sgu en 50'er fisk. En 50'er fisk? Wow. Ej, det er en god fisk. Flot fisk. På... Fin fisk. Fin fisk. Den skal have sin frihed. Det var det for i dag. Jeg er lige så stille på vej ind med min kodan og pakker. Tak fordi I har set med i dag. Det har været en heftig dag. Vi har fået to fisk på en halv meter, en på 48 og en masse lidt mindre fisk sådan ungefær, men alt i alt en godkendt dag. Så jeg vil sige tak, og vi ses en anden gang. Hej hej.